kommer til at passe. Det kan man sige, det har i hvert fald kostet lidt for Kenneth Pearson i Ford GT40'en. Og nu kan Stefan Juklis altså koncentrere sig og se, om man kan få en smule til sig langt op på siden af Heisenberg, eller rent faktisk gøre noget med det nede på den siden. Jeg kan se Stefan Juklis ikke, hvis han helt har fundet sig til rette med, hvor han rent faktisk kan bremse dernede nu. Men det er en lille smule tidligere, Jan Heisenberg, der kommer så selvfølgelig rigtig godt rundt i de skarpe venstresving. Men der er stadig Heisenberg ude foran, der styrer løbet. Ikke siger han i sin hvide hånd, men det er ham, der sætter tempoet, og det er op til Stefan Juklis, der kan gøre sig, der prøver at udfordre den første mand.